Hej! Ved folk, hvem Artef er? Ja, nogen gør. Okay, nydansk rapper kom frem med nummeret Du er en sommerfugl, så spred dine vinger ud. Hun er min mor. Ja. Så ved I sgu da godt, hvem man er for fan. Jeg synes, han er fin, men jeg bliver også lidt skræmt af især en af hans sange. Der rapper han seriøst. Forestil dig, at jeg kommer i en kæmpe stor sort hummer med din mamma. Ikke rart, synes jeg. Men ikke nok med... sidder en kæmpe indvandrer med guldkæder i den største firehjulstrækker, man kan opdrive. Men min mor er der. Hun stikker måske hovedet af vinduet og råber, du ringer aldrig! Artef, hvis du har lyst til at tage min mor med ud og cruise, så giv den gas. Det bliver sgu da værst for dig selv. Hun kommer bare til at sidde og scrolle op hele tiden. Nej, skru ned for det onka-bonka-musik. Hey, du har falafel i ansigtet. Kom her. Og hvor meget gaderespekt tror I Artef får? Jeg ser, I holder ind på siden af Brogade og siger, hej fætter. Hej fætter. Hvem fanden er det? Det er Tobias Dybvads mor. Prøv at helt seriøst. Hvis de kan hygge sig sammen, skal de have lov til det. Måske bare ikke hver dag, fordi... Jamen, så kunne du godt trække min mor ind i et uheldigt retning. Jeg vil blive lidt bange, hvis min mor en dag kom med guldkæder og sagde, hey, jeg sværger, det bliver koldt udenfor, tag noget varmt tøj på mig. Hvor jeg har strikket nogle vanter til dig i en snor, mand, så kan de bare hænge og dingle som rigtige gangster. Hey, kig på mig, når jeg taler til dig. Jeg er din mor. I må ikke misforstå det her, fordi jeg har mødt rigtig mange knasfine nydanskere, men 5 af de nydanskere, jeg har mødt, de var godt nok nogle fucking narrepikke. Ja, jeg vil gerne forklare hvorfor. Jeg kommer gående hjem tidlig i morgen, en stor sort Mercedes, fyldt med de der mennesker, kører helt op på fortovet, ruller vinduet ned, kigger på mig og siger, skal du med? Hej mor. Nej tak. Det er skidepænt af med et lift, dreng, men jeg tror bare, jeg går. Kom nu, mand. Vi laver en femkant. Vi knipper dig. Tror I, de gjorde det? Ikke en skid. Man skal da ikke lege med folks følelser på den måde. Klokken er 4 om morgenen. Jeg har ikke scoret. Så skal man da ikke love mig en femkant. Og så stikke af. Det er også fordi, jeg kunne godt tænke mig at prøve at eksperimentere lidt mere seksuelt, end jeg gør på nuværende tidspunkt. Hvilket er ingenting. Det bliver rigtig nemt. Jeg kunne godt tænke mig noget, jeg aldrig har prøvet. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at bolle en pige med en anden mand. Det kunne jeg godt. Men jeg ved ikke, om jeg kan løfte ham. Ja, det er et smukt billede, ikke? Det kan jeg godt lide.